Vi installerer nu EasyCut, som følger med skæreplotteren. I det man indsætter CD'en EasyCut, vil programmet automatisk starte op på din computer. Der klikkes næste. Ved serien skrives Red Sale. Dette serienummer står også på CD'en. Der trykkes næste. Og bemærk, at EasyCut foreslår at lægge i roden af din harddisk. Dette bør du ikke ændre. Hvis du ændrer den, kan ikke importere skrifttyperne fra dit Windows skrifttypebibliotek. Der klikkes næste, og næste, og næste, og næste. EasyCut er et lille program. Det fylder ca. 20 MB. Det er et forholdsvis simpelt program. Det anvendes primært til tekst, og derudover har det et bibliotek med standardfigurer. Vi har åbnet EasyCut. For at skrive en tekst kan vi gå op og vælge en skrifttype. Skrifttyperne henter den automatisk fra Windows skrifttypebibliotek. Hvis vi vælger en Verdana, kan vi sætte højden til 20-30, og vi kan skrive teksten. Øverst har vi en lineal, som viser vores arbejdsområde, og det samme i venstre side. Og bemærk, at nulpunktet er i øverst venstre hjørne. Vi kan vælge cursoren, klikke på teksten, flytte rundt med teksten som vi har lyst, skalere den op og ned. Hvis man trækker i siderne eller øvre eller nederpunkt, vil man forvrænge skaleringen af teksten. Hvis man ønsker at dreje teksten, kan man klikke endnu en gang på den, og den roteres. For at skære teksten ud, vælges Cutout Redraw ved siden af printer-ikonet Cutout Redraw, og der vælges Cutout igen. Herinde kan vi vælge, hvilken port vi vil sende signalerne til. Programmet foreslår selv en COM1, og COM1 det er den, som vi har sat USB til celledoptageren til at høre. Der skal altid sendes HBGL-koder til skæreplotteren. Vidden af vores materiale er 60 cm, det vil sige 600 mm, og højden 600. Så har vi en firkant arbejde. Programmet flytter selv teksten til nulpunkt, så det bliver mindst muligt spild ved udskæringen. Nulpunktet kan sættes på skæreplotteren, hvorhen man har lyst, men i programmet flyttes det altid tæt på nulpunktet. Hvis man skulle skrive på tekstilfolie, skal man bruge en spejlfunktion. Dette gøres ved at klikke på Mirror, og teksten bliver spejlet. Hvis man vil have folien ud på langs af rullen, skal man trykke på Rotate, og teksten bliver roteret. For at skære teksten ud, klikkes på Output. Når vi er færdige med udskæringen, klikkes på Exit, og der klikkes med højre mus-tast, og vi kan redigere teksten igen. Hvis vi vil indsætte en figur, går vi op i File, vi klikker på Graphic Library, og klikker hvor vi vil have indsat figuren. Herinde under har vi forskellige biblioteker med figurer i
kategoriseret rækkefølge. Vi kan vælge planter for eksempel, og et juletræ, og trykke OK. Så bliver juletræet indsat. Derefter kan vi igen bruge cursoren til at skalere juletræet op og ned, som vi har lyst til. Til siden. Og igen kan vi skære ud ved at trykke Cut Out, Redraw og Cut Out igen. Hvis vi vil ændre på arbejdsområdet, går vi op i System, vælger Page Set, og vi kan sætte på bredden, og vi kan sætte på højden. Derudover kan vi også vælge at ændre på mønstret, hvis vi skal lave hvis vi skal lave nogle bestemte mål på vores tekst for eksempel. Hvis det er sådan, at man vil lave en tekst i en speciel højde, er det nødvendigt at zoome ind og anvende vores lineal herover. Vi kan vælge View, Zoom og Zoom ind. Det er ved at zoome så langt ind, som vi har på skærmen. Så kan vi flytte rundt med teksten. Vi kan se, at kode er i 0 punkt, og den nederste del af kode er 1,2 cm. Vi anbefaler, at man maks går ned i 1,5 cm bogstavhøjde, så derfor skal vi lige have gjort teksten en lille smule større. Hvis man vil længere ned, skal man vælge en fed skrifttype og skrive med store bogstaver, ellers kan man få problemer med prikken over i'et og punktummer og andre mindre emner. Teksten er nu 1,5 cm i bogstavhøjde, og det er nu muligt at skære ned. Og der trykkes på Output. I EasyCut er funktionerne import og export deaktiveret. De kan ikke bruges til at importere filer med. Hvis man ønsker et program, som kan importere filer, skal man investere i WinPace Design. Og WinPace Design fås i en basic og en professionel udgave.